Så er vi oppe igen. Nu får vi lidt morgenmad, som er frugtmysli. Og moralen er lidt højere end i går aftes, tror jeg. Så er vi i gang igen. GPS'en er tændt. Og vi skal afsted. Vores linje går den vej. Der er lidt mange brændenælder. Så prøv lige at gå herned i det her hul. Lige kom den fra. Jeg nåede noget at være pis. Fucking lortestart på dagen. Men nu ser det bedre ud. En græsbrak. Bare lige først have Frederik op. Jeg kan se, hvor jeg skal lande. Bare op ind på græsset. Ja, sover. Fik du sted? Iskold. Dag 2. Første vejkrydsning. Og nu gennem det her pis. Kommer der ikke ind? Jo. Shit. Så skal vi ned. Nej, vi går med den. Olien er bare lidt, der ikke er noget gennemslag på vej opad. Skoven. Okay, nu kørte den der lastbil. Det er ret trafikeret, det der. Jamen, er det ikke bare ind til en gård? Det er væk fra. Skal vi ikke bare satse på, at de er ligeglade? Det er vel også stien, vi går på her. Det er jo ikke så smart. Ja. Lad os fortælle dem det, hvis de kommer. Dem her i. Du har ventet mig ikke lige. Ja. Så. Ja. Den er lortetung. Ja, bare så langt ned du kan. Okay, der er ikke nogen. Den er også den er tør.
Hvad er det, lorteskov? Ja. Det er godt nok kritisk, det her. Man fandt sig op derude uden at gennembløde det sgu. Nej, det var det ikke. Nej. Er det alle sammen sådan noget? Ja. Nej, det var det. Det er jo sådan en halv å, halv græsplæne. Ej, det er sygehovedet, det her. Prøv lige at se det. Okay, så heldige vi var med den anden skov, så uheldige var vi med den her. Okay, så det der lort derude. Jeg ved ikke, om jeg kan tage på det der på den anden side. Nej, Ikke meget det. bare sats på, at det er hævet Det kan. gå efter. Ja, altså gå efter de høje stykker. Nej, jeg synker mig i her. Nej. Fuck. Ej, min sko. Det er ikke den, der fik igen det. Nej, det kan det ikke være. Jeg ved ikke, den her GPS også bliver nu igen. Fuck, vi kom meget af der, tror jeg. Jeg tror, vi skal derind. Nu er vi på linjen. Lige kommet frem til. Må jeg se? Den har været helt off. Fordi prøv at se. Det var det ikke lige her, vi kom ud. Det er der omkring. Og ja, nu siger den, vi står på linjen. Og mens vi var derinde, så sagde den, vi var fucking langt væk fra. Jeg tror, den har haft lort i signal derinde. Ja. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvilken vej vi skal. Jeg tror, vi skal derover. Men jeg kan ikke finde ud af det på den her lorte GPS. Der ligger der en kæmpe sø. Jeg tror aldrig, der er noget menneske, der har gået her før. Der er en bro. Jeg tror, der er nogle mennesker, der har gået her før. Det er hyggeligt. Det er sådan en Hans og Gate lort. Ja. Det er næsten et sommerhus. Jeg tror ikke, de bor der sådan. Der er der stole udenfor. Ikke? Ja, okay. Status update. Vi er kommet ud af noget af det værste gang lorteskov, jeg nogensinde har været inde i. Og skal nu lige om lidt forhåbentlig ind i den sidste skov. Men jeg ved det sgu ikke helt. Moralen er dalene. Så krydser vi en vej. Jeg har ingen idé om, hvad nummer det er. Men jeg ved, vi er lige ude foran Tønder Kommune. Og vi skal til at hoppe over et hegn. Hvilket alle hader. Skal jeg se et hus der? Ja, lige til venstre for det, tror jeg. Et hus. Lige på linjen. Status update. Vi har lige set en
hvad hedder det, når de har kæmpe gevir? Kronhjort. Vi ser en kronhjort lige frem. Så ved man bare, man er langt ude på landet. Så officielt tror vi slutningen af den sidste skov. Den her tur. Og vi er fucking glade. Fordi vi skal ind i en majsmark. Og vi krydser en vej. Og den her majsmark ser fucking lang ud. Var det kartofler? Og ja. Det er dem, vi er blevet sparket op. Okay, den er stadig lang. Skal vi klappe et for? Jeg hører om der er en på min folkeskoleplads, der er kidnappet. Har en masse på bakken. Står på hans, hvad hedder det, arrestår. Hvad fanden er det? Straffe. Nå, straffeattest. Ja. Der står på, at han er skjortet for på næsten. Hvad tog han det bare med hjem, så klappede det lidt, eller hvad? Aner ikke. Der er lige en kig af ham her. Status. Vi sidder lige og venter, fordi der står en mand lige oppe ved det der hus, der er lige deroppe. Det der røde hus der. Der står der en anden mand med hans bil, pakker et eller andet i bilen eller ud af bilen. Ja. Vi er i stealth mode. Er det fordi? Ja. Lige kommet ud af verdens længste majsmark. Nu skal vi over den. Jeg blev også fucking sur og bare gik. Nå, nu skal vi over den her å her. Og vi har fundet et perfect spot, cirka lige på linjen. Der er en bro dernede. Der er en bro her lige hernede, så den tager vi faktisk bare i stedet. Jeg håber, den virker. Fuck, vi håber, den virker. Så krydser vi Østlandsvej og en vej tættere på mål. Tak. Smukt. Den tog lige min fod der. Når vi gået fod eller? Nej, det gør det sgu ikke. Okay. Hvor man kan sange. Vi har lige krydset en vej derfra. Og hvis GPS er lige fucket op, så er der lige sådan en hullinje omkring 10 km mærket. Det er altså bare fordi vores GPS skal ud, ikke fordi vi snyder. Status update. Vi er lige gået igennem majs i 7 år, tror jeg. Ja. Og nu er der lige lidt græs, men
på den anden side, det ligner det der flermejs, og ja, ens arm bliver bare helt kottet op af det. Og ens hals. Den kommer helt fra Tyskland. Frisch. Vær. Står ikke noget bagpå? Jo. Er du ikke tysk? Jo, jeg fatter halv af det. Lyst. Jeg tror, det er kærlighedsbrev. Jeg ved det ikke. Så mangler de kærlighedsbrev. En tysker. Så ligger det lige der. På en mark midt i ingenting. I Danmark. Ryk ud. Seriøst? Ja. Der lå noget derude. Der ligger noget sort der. Der var noget ude foran. Okay. Fuck, vi er lange dage. Yes, det virker nu. Traktor. Lad os gå. Kom. Bag dig. Lad os gå. Er der nogen der? Der er en i traktoren. Der er en landmand lige over bag ved os, og han virker til ikke at give en bip omkring os. Beslutning at gå udenom den her å her, fordi ellers skulle vi krydse den en gang, for at krydse den en gang mere.
Men i stedet for kan vi bare lige sniffe ud. Så vores krop er slidte. Moralen er lav. Det eneste, der holder os kørende, ja, vi er hjemme lige om lidt. Der er der en hel masse køer. Det var bare ham, der lå forrest. Nej. Det er det tætteste. Kom! Sidste pitstop. Og inden vi gennemfører forhåbentlig sidste officielle pitstop. Selvfølgelig nogle gange vi lige sætter os ned og tager 5 minutter. Eller 2 minutter. Men nu satser vi på at klare den. Medmindre der kommer en kæmpe tsunami eller sådan noget. Ja, det bliver for lidt makrel med rugbrød i. Vi går udenom den sø, der er derinde, fordi vi er trætte, slidte. Nej, vi er trætte og slidte, og ja, det er ikke betalt sig, tror jeg. Havde den hul eller hvad? Nej. Kan du ikke bare trække helt op, måske? Ja. Og den der. Hey. Ja, tak. En hest. En vej. Den derovre. Traktor, der kører derovre. Han kigger lige på os. Kører en test. Så nu kører den videre. Vores fucking sidste 3 kilometer sådan noget. Og vi er lige ved at blive stoppet. Shit, det havde jeg ikke holdt ud. Sidste majsmark forhåbentlig. Inden vi er færdige. Jeg kan næsten ikke gå. Sidste år. Jeg tror desværre, vi skal igennem den. Ja. Den ser ikke særlig dyb ud. Jeg tror ikke, den skal bukke den. Jeg er så slidt op, så jeg går bare, tror jeg. Det var en eller anden grund fucking dejligt at få sine fødder ned i det der. Hvad? Nå, hvad skal jeg? Okay. Ja, det var jeg klar. Det var jeg klar på. Hvordan kastede du den? Var det hvor du kastede din anden stol? Frederik! Pis! For at have lavet
straight line, havde vi satset på at kunne gå igennem den her sø her. Jeg tænkte, den ikke ville være så dyb, men det ser ud til at være dybere, end vi lige havde troet. Desværre. Så med under 1 kilometer fra mål, bliver jeg desværre nødt til at sige, at vi failede. Jeg synes, hvis man har lyst til eventyr, så skulle man prøve at tage sådan en rute her. Det er sgu fedt, ikke? Fucking hårdt. Noget af det hårdeste, jeg nogensinde har gjort, men det er også fucking fedt. Vandet er derude, men ja, nu har vi lige gået så langt af rute.